Her opstod der sammenstød mellem Assad-støtter og oprørende støtter, der altså begge demonstrerede på Københavns Rådhusplads. Der var ellers lagt op til en fredelig demonstration, men de to grupperinger kom i klammeri med hinanden, og derfor var politiet også talstærkt til stede. Begge grupper beskylder hinanden for ikke at have noget med det rigtige Syrien at gøre. Hvordan kan det være, at de er med dem, der dræber, som vi ved, at Danmark de er imod alt det, der sker nede i Syrien lige nu? Jeg synes, det er en stor skandale, at Danmark tillader, at nogen kommer og demonstrerer med det syriske regime. Vi kommer her for at snakke med dem fredeligt, og ikke kun... Altså, vi er ikke kommet her for at skændes med dem overhovedet, og vi har overhovedet ikke rørt dem. De kommer og siger bandeord til os og angriber os. Flere prøver at angribe nogle af vores drenge, ikke også? Og det tillader vi selvfølgelig ikke. Vi tager dem tilbage. Og som du kan se, hvor få de er, og hvor mange vi er, der er alle sammen er syrier. Der er kurder, der er kristne og muslimer fra alle lande. Herover der er der dem, der er med Libanon, Shia og Iraker. Jeg tror ikke engang, der er en eneste af dem, der er syrier. Vi er på syriernes side. Vi er med den syriske befolkning, vi er med regeringen, vi er med Bashar al-Assad. Vi støtter syrierne, vi støtter vores hjemland Syrien. Og da vi kom hertil, desværre at vi fik et chok til at have den anden flok på den anden side. Og det som generer os utrolig meget, at det er ikke blandt dem 4-5 stykker, som er rigtige syrier. De har samlet sig fra hele Danmark for at gøre det planlagt, at de mødte vores folk. Vi fik en overraskelse, da vores folk kom her. Vores folk blev angrebet. Det var en flok på 10 stykker, som kom med blandt dem børn. De har overfaldet dem desværre, fordi politiet kom lidt for sent.